ligesom om, at de så mig ikke. Altså lidt ligesom om man var et spøgelse, fordi det var ligesom om, de kiggede bare igennem en. Ligesom om man ikke eksisterede, faktisk. Der var ingen mennesker, der ville mig. Det er lettere at opføre os, som om vi ikke eksisterer. Bare et smil, og så sige hej. Selvom man lever et liv på kanten, så fortjener man stadig at blive set. Og det er altså den eneste måde at holde håbet i live på. Når man ser Walk of Fame. Walk of Fame. En helt ny Walk of Fame, altså sådan et fortov, hvor bemærkelsesværdige personer får lagt en stjerne ned i fliserne. Men på Vesterbro i København, der har man fortolket det på en ny måde. Her er det nemlig lidt andre ansigter, der hedres med en gadeflise. Julie, for lidt over en måned siden blev Københavns Walk of Fame indviet. Vi kan se et billede af dig, hvor du står og kigger på det, der er blevet din flise på Istedgade. Du ser glad ud. Hvordan havde du det i det øjeblik? Jeg må ærligt indrømme, at det var nok en af de næsten bedste dage i mit liv. Er det rigtigt? Det var helt fantastisk. Det, jeg drømte om, da jeg sad i mørket for 4 år siden, det er, at jeg bare så gerne ville være noget for nogen. Og det er, at jeg bare så gerne ville elske sig nogen. Det er ikke længere en drøm. Det er blevet til min virkelighed. Det var 3 første fliser. Det bliver forhåbentlig til mange flere i de kommende år. Når man føler, at man ikke har haft en plads i samfundet i mange år, at man bliver set og hørt igen. Der er også plads til mig, selvom jeg måske ikke er perfekt. Men jeg er den, jeg er i dag, og det er jo fantastisk at blive hyldet for.